Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave min nytårstale. Godt nytår til jer alle sammen. Og tak for alle de subs, jeg har fået i løbet af året. Tak til min kameramand for at hjælpe mig med at skrive den her nytårstale. Og lad os komme i gang. Lauritz's nytårstale. 2017 har været et dejligt år for os danskere. Vi har kvalificeret os til VM til 2018 i Rusland. Og min YouTube-kanal har forbedret sig. Gik fra 1 sub til 30 subs. Tak for det. I det nye år, der ønsker jeg mig, at Danmark de vinder VM. Det er nok umuligt, men ring til mig, så skal det nok gå. Den video med flest views har overraskende været min ferieting. Er den cringe? Er det derfor, den får mange views? Jeg har været på ferie mange steder, som Kroatien, Malaga, Norge og København. Gud bevarer Danmark.